De fleste har nok svært ved at huske, hvordan man regner med brøker. Hvornår er det, man skal have fællesnævner? Hvornår er det, man skal have gange og dividere med? Og hvad er det, man skal gøre i det hele taget? Så jeg vil lige repetere de her brøkregler. Vi kan jo starte med at se på en brøk, der hedder en tredjedel plus en fjerdedel. Altså, vi skal lægge to brøker sammen. Og når man lægger brøker sammen, så gælder der, at man skal have fællesnævner. Og fællesnævner, det er altså, der kommer til at stå det samme tal her og her. Og at finde en fællesnævner, jamen det er den nemmeste måde som at gøre det her på, som altid holder, det er at forlænge den her brøk med den her nævner, og den her brøk med den her nævner. Det vil sige, at vi ganger, eller vi forlænger en tredjedel med 4, og vi forlænger en kvart med 3. Så det her kan vi skrive om til 4 tolvtedele. 4 gange 1 og 4 gange 3. Og den her brøk, den forlænger vi jo med 3. Det vil sige, at det bliver 3 tolvtedele. Nu har vi lige pludselig fællesnævner, og måden så, vi lægger de her to brøker sammen med, det er, at vi lægger tællerne sammen og lader nævneren stå. Så 4 plus 3, det er 7, og vi lader 12 stå. Skal vi trække to brøker fra hinanden? Jamen, så skal vi igen have fællesnævner, og vi gør på samme måde som før. Vi ganger eller forlænger den her brøk med 4, og vi forlænger den her brøk med 3. Så der kommer til at stå 4 tolvtedele minus 3 tolvtedele. Og når vi har fællesnævner, jamen, så trækker vi tællerne fra hinanden og lader nævneren stå. Og det vil sige, at det er 4 minus 3, det er 1, og lad nævneren stå, og det er 12, så det bliver 1 tolvtedel. Hvis vi skal gange to brøker med hinanden, det er nok det nemmeste, for der ganger vi tæller med tæller og nævner med nævner. Så vi siger 1 gange 1, det bliver så bare 1, og 3 gange 4, det er 12, så det giver bare en tolvtedel. Vi kan jo også komme ud for, at vi skal gange et helt tal med en brøk. Det kunne være 4 gange en tredjedel. Jamen, så ganger man bare det hele tal op i tælleren og lader nævneren stå. Så i det her tilfælde bliver det 4 tredjedele. Havde der stået en tredjedel gange 4, jamen så havde vi fået det samme, fordi rækkefølgen, når vi ganger, altså rækkefølgen på produkterne her, er vilkårlig. Så der havde vi fået det samme. Nu kommer vi så til, hvis vi skal dividere to brøker med hinanden. Der er flere måder at gøre det her på. Nogle har måske lært med at gange over kryds. Jeg synes, den nemmeste måde, synes jeg, det er at vende den anden brøk og så lave division om til gange. Det vil sige, at her der får vi en tredjedel, og så i stedet for at dividere, så skriver vi gange, men så skal vi bytte om på tæller og nævner. Så det bliver 4 over 1. Og nu har vi jo lige set heroppe, at når man ganger to brøker med hinanden, så ganger man tæller med tæller og nævner med nævner. Så her bliver det 1 gange 4. Det er 4, og 3 gange 1. 3, så det giver altså 4 tredjedele. Skal vi dividere en brøk med et helt tal? Det kan være en tredjedel divideret med 4. Måden man gør det på, det er at gange det, vi dividerer med, ned i nævneren. Så her kommer der altså til at stå 1 over 3 gange 4, og det er jo 12, så det giver en 12. del. Hvis nu er det et helt tal, vi skal dividere med en brøk, det kunne være 4 divideret med en tredjedel, jamen så bruger vi samme regel som heroppe. Når vi dividerer med en brøk, jamen så kan vi vende brøken om, og så sætte gange i stedet for. Så her kan vi skrive 4 gange i stedet for dividere, og så skal vi lige bytte rundt på tæller og nævner. Og så ved vi et helt tal gange en brøk, så ganger vi det hele tal op i tælleren og lader nævneren stå. Så her får vi 12 over 1, og det er jo det samme som 12. Så det var en kort repetition af de her brøkregler. Når vi lægger to brøker sammen, finder vi fællesnævner,
og lægger tællerne sammen og lader nævneren stå. Når vi trækker to brøker fra hinanden, vi finder igen fællesnævner, vi trækker tællerne fra hinanden og lader nævneren stå. Når vi ganger to brøker med hinanden, jamen så ganger vi tæller med tæller og nævner med nævner. Når vi ganger et helt tal med en brøk, så ganger vi det hele tal op i tælleren og lader nævneren stå. Når vi dividerer to brøker med hinanden, så vender vi den anden brøk om og ganger med den i stedet for. Og så ganger vi altså tæller med tæller og nævner med nævner. Har vi en brøk, vi skal dividere med et helt tal, så ganger vi det hele tal ned i nævneren og lader tælleren stå. Har vi et helt tal, vi skal dividere med en brøk, så vender vi brøken om og ganger med den i stedet for. Og så bliver det jo et helt tal gange med tælleren og lader nævneren stå.